Hvad har du i tasken? Saftevand og min mad i. Du har saftevand og madpakken med. Så skal jeg nok lige mit pas med også. Og dit pas med? Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Jeg glæder mig. Ja, det gør han. Jeg elsker at komme over broen. Du elsker at komme over broen? Ja, det kan jeg. Peter, hvad skal du købe i Tyskland? Ja, og købe slik. Skal du købe slik? Ja, det skal jeg. Jeg har pengene med. Det er godt. Jan, han har puttet båndet, så rolig nu, mester, ikke også? Det tærer op vinduet. Jan sover til middag. Sover middag. Jan sover til middag. Jan sover middag. Skal vi til? Det er købmandsgården. Det er det her, jeg skal have. Pis, Mars. Det sætter sig ikke. Det sætter sig ikke. Nej. Jeg skal nok prøve at finde på. Nej, du er det der, men jeg skal bare købe. Nej, jeg har rigeligt flygtninge hjemme i min skuff. Og så skal vi hen og finde skumfiduser. Ja! Yes! Okay. Det er så flere. Der er også mig, der vælger imellem dig. Ja, det er det. Det kan jeg godt forstå, du synes, det er svært da. Kan du lide Pinocchio-kugler? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalokkerkugler. Ja.